Altså. Hun siger også, jeg virer med hovedet. Så er vi klar med aftens fodboldbrag. Hey, sådan. Og kampen står som sagt mellem SO Boldklub og landsholdet. Det danske landshold. Okay, jeg er landsholdet. Ja, det er jo dit yndlingshold, ikke? Okay, ja, okay. Det er fint. Godt. Hurtig spørgsmål. Holdopstilling. Hvad siger vi? Holdopstilling. Altså. Taktik. Spiller vi 4-4-2? Ja, det kunne vi godt ende med at gøre. Det kunne vi godt ende med at gøre. Det vil jeg skulle sige. Altså. Man kan sige, landsholdet plejer, og Morten Olsen plejer at sværge til en 4-3-3. Ja. Men så. Du spiller... Men hvad? 4-3-3. Jeg tager Morten Olsen. Du tager den der. Morten Olsen, ja. Der går der sgu ikke galt i byen. Nej. Og Jan, hvad stiller du op i for en formation? 2-2-6. Okay, det er med 6 angribere. Okay. 2-2-6. Okay. Så kan vi godt begynde at ryste i bukserne. Så er vi klar. Ja. Og så blæser vi til kamp. Værsgo. Preben Elkjær. Ja, det er min spiller, Jan. Du skal bare røre din egen der. Og så kommer han, Preben Elkjær. Preben Elkjær over det hele, ja. Preben Elkjær dribler, han spiller John Mølby ned ad sidelinjen, og det er med samme bold. Preben Elkjær, ned til Max Strudal. Og Max Strudal scorer! Hold da kæft! Landsholdet scorer. Der har vi så 1-0 til landsholdet, og i og med, at vi kun spiller til 1, så er det jo så sejren. Ja, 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 okay, okay. Til dig, ja. Du har vundet. Som ASO er et tegneseriehold. Det har man ret til. Tegneseriehold. Man har ret til at håne. Tegneseriehold. Nej, det er ikke. ASO er et tegneseriehold. Nej, det er ikke. Jo, det er du sgu, Jan. Det er tegneseriefodbold. Nej, det er ikke. ASO er et tegneseriehold. Det gælder bare om at være med. Tegneseriehold. Og tegneseriehold. Han har ret til at håne. Og ASO... For satan. Er du okay? Hvad laver du, Jack? Ja, det må du sgu ikke, det der. Hvor den krabbe. Helvede min... Ja, det beklager jeg sgu. Fodbolden viser sig fra sin grimme side. Du ramte mig lige på trynen, mand. Med vold og opsager. Du skal ikke se det, nej, men det... Du skal fandme ikke slå mig lige med din tryn. Det duer ikke, at du bare... I hvert fald ikke noget tegnsehold. Nej, men prøv at høre, du skal ikke... For fanden ty til de midler, mand. Du rammer mig lige midt i næsen! Vi prøver at få styr på situationen. Er du sindssyg, mand? Hey, og jeg er tilbage om lidt igen. Skal du have flere? Skal du selv have nogen, mand? Prøv at slappe af. Han rammer mig lige på næsen, mand! Nej, men du skal ikke slå. Hold kæft, din jydetop, mand!